hjertelig velkommen til endnu en inspirationsvideo, som i dag skal handle om stemninger. Jeg ved ikke, hvad du siger til som en introduktion som den her, men den anden dag, der så jeg en video på YouTube med en, jeg tror det var en australsk entreprenør. Og hun var helt fantastisk i sin udstråling. Og den måde, hun ligesom bød mig som læser eller ser på videoen velkommen. Jeg blev vildt fascineret af hende. Hun havde simpelthen en udstråling, der satte spag to, og jeg fik virkelig lyst til at blive ved med at se mere video fra hende. Det skal handle om stemninger i dag. Og i relation til det, hvad skal man sige, mit bud på det gode liv, det gode arbejdsliv, det er, at vi omgiver os med omgivelser, hvor der er en god stemning. Jeg ved ikke, om du kender det der med at komme ind i et lokale eller være i et rum, hvor du bare har følelsen eller fornemmelsen af, at det er altså lidt mystisk, eller det er ikke særlig rart at være. Og det kan vi jo alle sammen komme ud for hele tiden og så igen. Det der egentlig er mit store issue i den forbindelse, det er, at vi jo punkt 1 har det frie valg til at vælge, om vi vil være et sted, hvor stemningen ikke er særlig god, eller vi vil være et sted, hvor stemningen er god og som løfter og nærer os. Når det er sagt, så kommer vi jo nogle gange ud for os, og i hvert fald har valgt at være et sted, hvor stemningen ikke er særlig god. Og det, jeg synes, der er rigtig essentielt i den forbindelse, det er simpelthen, om vi så tør italesætte det, vi fornemmer. Og når jeg sidder og taler om det her, så kan det kan jo både være i forhold til vores partner, det kan være i forhold til vores familie, der hvor vi bor, men det kan jo så sandelighed også være på vores arbejdsplads, hvis vi har sådan en. Det, der egentlig gør, om man kan holde til at være nogle steder, hvor stemningen måske ikke er så god. Jeg oplever, at det handler rigtig, rigtig meget om man tør at tale om, at tingene ikke er godt. Eller man ikke selv har det godt. Hvis vi for eksempel tager udgangspunkt i en arbejdsplads. Min oplevelse er, at naturligvis er det jo ikke noget med, at det kun er enten eller stemningen kun er dårlig eller kun er god. Altså, det er jo hele tiden. Vi er jo hele tiden et sted på vej hen der i de sammenhænge, vi er i. Men tager vi udgangspunkt, eller det gør jeg i hvert fald i den her video, tager udgangspunkt i en arbejdsplads, så er min oplevelse i øjeblikket i hvert fald, at rigtig mange steder, der er der en dårlig stemning. Folk føler sig overbelastet og føler, at de har rigtig, rigtig travlt. Og det kan jo ske alle steder i kortere eller længere perioder, men uden at dyrke det, så er det også utrolig vigtigt, at vi tør at tale om, at her er altså noget, der ikke er særlig godt. Eller hvad sker der lige her? Jeg fornemmer virkelig, at her er en dårlig stemning. Så ganske kort input på den her video. Hvor opmærksom er du egentlig på, hvordan stemningen er der, hvor du er, og der, hvor du kommer hen? Hvor opmærksom er du på, hvad stemning du selv bringer med ind i et lokale? Hvis du for eksempel kommer hjemmefra og har ikke sovet hele natten af den ene eller den anden grund, eller du har et eller andet, du går og tænker rigtig meget på, hvad stemning bringer du så med ind i det rum, hvor du kommer ind? Min oplevelse er rent faktisk en gang, hvor vi havde noget teamudvikling, hvor der blev talt om det der med, at når nogen kom ind, og der ikke blev sagt noget, og man kunne bare fornemme, at der var bare et eller andet, der ikke var særlig rart. Hvordan hele stemningen rent faktisk kunne skifte, hvis der var en, der sagde, prøv lige her,
Godmorgen alle sammen. Jeg har en skoddag i dag. Det er bare ikke min dag. Om man så vil uddybe det eller ej, det bestemmer vi jo selv. Men bare ved at sige det, var egentlig med til, at stemningen blev helt anderledes, fordi at så var man lige klar over, at her er lige en, der måske enten skal have lidt ekstra opmærksomhed i dag, eller vi måske bare lige skal lade sidde eller gå, hvis vedkommende har brug for det. Kontra, hvis vi bare kommer ind, og alle kan fornemme, at en eller alle eller nogen er helt vildt stresset, men der er ingen, der siger noget. Det har enorm indflydelse på, hvordan vi trives. Så den her lille video omkring stemninger, der vil jeg rigtig gerne, invitere os til at prøve at være opmærksom på, hvad stemninger du selv bringer med der, hvor du færdes. Eller også, hvordan stemningen er, hvor du er. Og måske prøve at lege med og sige, jeg fornemmer godt nok, der er en lidt dårlig stemning her. Hvad handler det lige om? Ja. Du kan læse mere på min hjemmeside, mitsandejeg.dk, hvor der også er en blog med nogle forskellige inspirationsindlæg, jeg har lavet. Og forskellige andre ting, der måske kan inspirere dig til at kigge på, hvad personlig udvikling kan gøre for dig. You got your soul! Som den sagde, jeg kan desværre ikke huske, hvad hedder, entreprenøren. Men you got your soul. Må du have en rigtig god dag. Hej hej.